Lisa Lenz og Michael Olesen. Har I to talt om, hvem der skulle holde hvem til sidst? Ja, vi studsede lidt. Det kunne være sjovt og spændende, hvis hun løftede mig. Du kan garantere godt. Det tror jeg godt, du kan. Anne Laksholm, din lille nips-ting. Hvad siger du til den her dans? Jamen, vi har været imponeret med Lisa fra starten af. Og det er jeg stadigvæk efter den samba. Og en af tingene, men jeg tror, det er meget vigtigt, en af tingene, grunden til, at vi også er imponeret med dig, Lisa, du har en masse... Og en af grundene til, at jeg er imponeret med dig, er også på grund af den måde, Michael han laver koreografi.